har med dagens nyhedsoversigt. God eftermiddag. Homoseksuelle kæmper stadig for at få rettighed til at adoptere. Med os på telefonen har vi Morten Kvist fra Det Etiske Råd. Morten, mener du, at de homoseksuelle skal have ret til at adoptere? Nej, det mener jeg ikke, de skal. Kun undtagelsesvist. Og hvad mener du med det? Ja, der mener jeg, at jeg tror, at det bedste, den optimale situation, som man kalder det, er, at børn vokser op med en mor og en far. Ja. Altså en af hvert køn. Ja. Og det tror jeg tror, at børn, som skal adopteres, skal have så normale vilkår som overhovedet muligt. Derfor skal man skal gøre det simpelthen så normalt og så almindeligt som overhovedet muligt, når man skal adoptere. Så det gælder både udenlandske børn og indenlandske børn. Jeg tror da, at børn, der bliver adopteret, de er jo på den ene eller anden måde mere udsatte end andre. Ja. De skifter miljø, de kommer væk fra deres mor, de kommer væk fra deres far, de kommer måske væk fra deres fædreland. Ja. Og nogle af dem ser anderledes ud og sådan noget. Ikke? Og så tror jeg, at når der er sådan nogle usikkerhedsfaktorer på færre, så tror jeg, det er bedst, at man vokser op i så normal en familie som muligt. Så kan der selvfølgelig være undtagelser. På den måde, at man kan ikke finde, hvis der er et barn, der står og mangler en familie, en adoptionsfamilie eller en plejefamilie, Ja. så kan man sige, at vi har simpelthen kun et homoseksuelt par i Viborg, som kan tage det her barn. Og det her barn trænger til at komme under ordnede forhold. Så kan man godt gøre det. Så kan man blive nødt til at gøre det. Altså, men som udgangspunkt, det vil sige, normalt mener jeg, at udsatte børn, altså børn, der på en eller anden måde er lidt for udsatte, de skal have så normale vilkår som muligt. Og de mest normale vilkår, det er at vokse op hos en far og en mor, altså en af hvert køn. Ja. Men så kan man godt dispensere og gøre undtagelser i forhold hertil under særlige omstændigheder. Det er mit hoved, det er mit synspunkt. Tror du, at de homoseksuelle får rettighed til at adoptere i en senere fremtid? Nej, det tror jeg egentlig ikke, de gør, fordi der er problemer forbundet med det i forhold til udlandet, og jeg tror, at det kommer til at afgøre det. Morten Kvist har tidligere udtalt, at de homoseksuelle er unormale. Diana Ahmed, du er med os fra Helsingør. Det er korrekt. Jeg står her i Helsingør, hvor der tidligere har været demonstrationer af homoseksuelles ret til at adoptere. Jeg har 2 medlemmer her fra Landsforeningen for bøsser og lesbiske. Hvad mener I om det, Morten Kvist han sagde? Vi synes, det er diskriminerende, fordi at vi er lige så meget et menneske, som han er. Jeg synes ikke, vi er unormale, fordi jeg kan lide det modsatte køn, at han kan. Eller jeg kan lide det køn, han kan lide. Og så synes vi også, det er mærkeligt, at han synes, at vi ikke skal have retten til at adoptere, fordi at forældremyndighederne, de tjekker vores straffeattest, om den er prikket. Og hvis den er ren, så synes jeg ikke, det skal være noget problem, vi ikke kan adoptere. Hvorfor tror I, det er så meget op i medierne nu? Der er jo mange af os homoseksuelle, der også gerne vil have glæden af at have et barn, så ja, det er nok derfor. Mange tak skal I have.